Velkommen her til Isbjerget på Aarhus Ø. Lige nu der står vi på en af de helt store penthouse-lejligheder med fantastisk udsigt. Vi har også toværelseslejligheder på 70 kvadratmeter, 3, 4 og 5-værelseslejligheder helt op til de store her. Hvis du er til udsigtslejligheder, lys boliger eller bare gerne ude på Aarhus Ø og bo, så ring til mig, så kan vi tage en snak om det. Hej.